monster. Ja. Og Ralle, vi skal lave også en fiskefarm. Ja. Hej alle sammen og velkommen. I dag der spiller vi noget Faction. Okay, vi må noget træ. Jeg skal lige flytte fast noget ressource. Lidt noget af det der træ. Det må du træ. Det der. Jeg har ikke mere. Jeg kan godt gå ud og farme noget. Og jeg skal nok gå ud og farme noget. Det skal jeg nok gøre. Okay. Jeg lægger noget i ovnen. Ralle, den der kanin du har stegt, må jeg gerne spise den? Ja. Spis det bare. Jeg er sulten. Ja, spis det bare. Ralle, jeg lægger den der bue jeg fik den lægger jeg der ind, og så laver jeg. Okay, Ralle, er du klar? Jeg laver vores første bue. Eller udover det der vi har fået fra det der monster. Ja. Og Ralle, vi skal lave også en fiskefarm. Ja. Sådan der. Ved du hvordan man laver sådan en? Ja. Det ved jeg heller ikke. Nå, Ralle. Hvad? Vi skal. Au. Det gjorde. Okay, Ralle, jeg går ned og miner en masse sten og hvad det er, jeg ellers kan finde, Ralle. Og så begynder jeg at spare op til de der vinger, vi talte om. Okay. Jeg vil fucking gerne have vinger, Ralle. Det bliver fucking fedt. Så alle de der noobs, de kan bare gå rundt og sådan noget. Så flyver jeg sgu da bare rundt, mand. Holy noobs, mand. Holy noobs. Jeg tager lige noget jord. Jeg laver noget. Ja, Ralle, der ligger noget jord i kisten. Ja, nu har jeg allerede taget en del jord. Det vil jeg bruge, når jeg ikke lige vil kende op. Til de der høje trætoffer, der er på et spise. Okay. Sådan. Okay, Ralle, hvor stor skal mine være? Jeg tænker... Stor. 7. Okay, 8 gange 8. Nu går lige over til den der tidligere landsby og flækker det hele. Uden den der creeper ser mig. Jeg har næsten ikke noget tilbage til mit sværd. Næsten ikke noget nu. Jeg kan se, jeg skal have mig en ny skov. Jeg skal have mig et nyt sværd. Ja. Jeg har et sværd. Men det er mit eget. Nej, Ralle, jeg kan godt lave et. Nå, lige om lidt. Ralle, synes du det er dig eller mig der skal have bue? Dig. Jeg er nemt til at bruge en bue. Jeg er lige præcis det modsatte. Perfektionist, så på en bue. Jeg er ikke perfektionist. Jeg er ikke perfektionist, men jeg er god. Verdensmester. Nej, men jeg er god. Jeg er god. Okay. Jeg er lige på færdig, så det passer meget godt. Nå, men ja, som sagt, der var det her lortehus, som jeg er i gang med at flippe. Ralle, en af vores træer er vokset. 2 af dem. Ralle, jeg fælder dem. Jeg fælder dem. Der er meget træ her. Ralle, hvor lang tid er det, vi har siddet herinde? Vi har skypet i
1 time og 20 minutter. Okay. Så har vi været her nogenlunde en time. Ja, jeg skal lige ind og have lavet. Okay. Så Ralle, skal jeg lave nye tools til os? Okay, det skal i hvert fald bruge et sværd. Ja. Okay, hvad mangler du? Sværd, Ja. skovl og økse. Ja, jeg skal lige... Jeg går lige ned og miner... Okay, vent. Ralle, jeg laver lige en skovl til mig, så da jeg lige kan komme ned og lige fjerne et jordlag i min mine, og så får jeg noget... Nå, Ralle. Ej, Ralle, vi brugte vores ben. Rip. Ja. Nå, men vi ved vel, hvor de er, fordi det vil vi lige ved siden omkring af vores base. Ja. Flækkede lige en creeper. What? Kanin! Ja, det var flækkes. Jeg flækkede en kanin. Ja, jeg hader flække kaniner. Det er irriterende at flække. Han der... Ralle, jeg har nok til en bue mere. Okay. Jeg kan ikke engang huske, hvor det var, jeg lavede min derovre. Nå, han er ikke med i dag, fordi vi kunne simpelthen ikke få fat på ham. Ja, det var ret irriterende. Fordi der stod bare, altså vi har ringet til ham mange gange nu. Og den siger bare hele tiden sådan, at han er optaget. Så, kan vide, hvem vi får at vide i morgen, hvem der du snakker med. Er det... Dam. Ej, Ralle, jeg tror allerede snart, jeg har brugt en skovl. Nå, Ralle, jeg er i gang med at lave noget stone brick til vores mur. Okay. Ja, det har jeg set. Og forresten, vi laver en mur rundt om hele vores base, og det bliver sådan et kæmpe område. Måske skulle jeg bruge øksen til træ og ikke en pickaxe. Ralle, der er sådan en ulv lige ude. Der er nogle ulve lige ude foran vores base. Ja. Men Magnus brugte... Hvad? Men Magnus brugte vores ben. Ja, jeg skal lave bone. Jeg skulle lave bone jo. Ja, det er også vigtigt, fordi vi skal have noget på. Jeg skal bare lige advarsel. Når du kommer til den nye her, så lad være med at grave ned i jorden. Fordi det er lige med til en mine. Ja. Det er sådan en stor mine, der bliver lige i gang med at udvide den. Får man egentlig andet ud over XP ved at flække ulve? Det tror jeg ikke, men vi skal ikke dræbe dem, fordi han bliver meget nyttig. Men vi skal bare have noget til at gøre det. Nå, Ralle, går du så ud og flækker nogle skeletter? Hvorfor? Fordi så kan vi jo... Jeg er lige i gang med at gå, hvis det står. Nå, okay. Jeg laver lige sådan der. Ej, jeg kom til at placere den forkert. Nå, Ralle.
Hvad? Jeg tror, vi skal flække mange creeper. Hvis det er, at vi har, når det er, vi har fået vores, hvad nu det hedder, hvad kalder man det, når vi har fået vinger. Det koster forresten 2.000. Du kan skrive skråstreg money. Jeg fik et chok. Hvad gjorde du? Jeg blev ramt af et skelet. Hold da. Bare rolig, Ralle. Bare rolig. Jeg har prøvet noget, kan ikke huske, hvad det var inde på. Ralle, du ved, man kan få de der wives og sådan noget. Jeg har sat en virtual reality til min telefon, men man kan ikke styre den. Det er videoer. Så ved du hvad? Så fandt jeg en eller anden, så har jeg fundet nogle gyser og sådan noget. Ej, ja. Det er altså. Ja. Den er faktisk ret skræmmende. Okay. Altså min lille søster til at se en af dem. Inden monsteret kom, tog den så lige væk. Okay. Så. En flot lille. Det lige har lavet. Det var også dejligt en lille hus. Ja, det kan ikke gøre mig skid. Ja. Og så har jeg flægt der. Og I må gerne skrive eller sådan noget, hvis I gerne vil have et byggeafsnit. Så skal vi nok gøre klar til, at vi bare... Ja. Så har vi bare masser af byggeting. Ja. Vi er også så sindssyge til at bygge. Altså han er ikke så. Ja. Jeg var nødt til at sige det til ham. I skal ikke sige det til ham. Jeg håber virkelig ikke, hans lillebror sidder og ser den her, når den kommer ud. Og det vil være meget irriterende. Ja. Så ligger Eos. Så er der ikke noget, der hedder du er god til at bygge. Ja. Du er så god til at bygge. Du er den tredje bedste af os. Det er sindssygt. Du får jo en bronzemedalje. Ja. Ej. Og jeg spørger nok, Magnus, hvorfor bruger du ikke jernpickaxen? Fordi jeg hellere vil bruge stenpickaxen først. Au. Ja, hold lidt af for dig. Af for dig. Jeg er fuldt med. Det er sådan, at man ikke skal spawn køllinger. Ja. Altså det der vi masterbuilders og sådan noget, det kommer en gang imellem, når der vi lige har lyst til at bygge et eller andet sådan noget. Så skal det nok komme. Men ellers så prison og så det her faction. Og så tror jeg også at vi laver noget sådan, hvor der vi bare, jeg tror jeg er ikke med at lave en server, hvor der vi så kan bare så kan vi bare spille derinde også, og så skal vi så prøve at se, om vi kan overleve og sådan noget. Ja, hvis I så har set Robin samtidig, så er det lidt ligesom Minecraft ekspeditionen, men det hedder ikke det samme. Men målet er primært det samme. Ja. Vi skal bare kunne. Ja. Jeg har ikke hvad jeg siger. Det skal bare lige siges. Hehehe. Skal vide, om folk de synes det er kedeligt at se på den der træpickaxe jeg sidder med. Men Ralle, synes du... Ja, Ralle, jeg skal lige have brugt den færdig. Vil du hellere brænde den af? Ja. Okay, Ralle. Fint. Så bruger jeg min jernpickaxe. Smut med det så. Du skal få en kop før. Og hvis I vil vide, hvad IP'en er til den her server, så er det Gonzo. Nej.
play.gonzocraft.dk. Ja, det står nede i beskrivelsen. Ralle, jeg tror ikke, der er nogen af dem, der ser det her, som der rent faktisk har Minecraft, udover E. E ser det ikke. Jo, han får hans lillebror til det, tror jeg. Ved du hvad? Han kom med sådan en helt vildt dårlig comment sådan til, imens det var mig og Evie, sidder og skypede. Så sagde han sådan, jeres YouTube-kanal er altså helt vildt dårlig. Amen, tusind tak. Dislike alle vores videoer. Det rager mig. Amen. Seriøst. Visninger. Vigtigt. Det er det eneste. Det, Ralle, vidste du godt. Ralle, vidste. Så vi til sidst kan få reklamer og rent faktisk tjene penge. Altså, det vil vi gerne. Men Ralle, vidste du godt, 70% af alle Robin Samse seere, de har faktisk ikke shoppet. Au! Okay, det var ondt, så kom der lige en kugle bagfra. Okay. Okay, Ralle, jeg smutter lige en smule til spawn. Okay. Det er bare skråstreg spawn. Jeg skal lige kapsle op. Hvad kan du lave der? Ralle, jeg tror egentlig godt, du kan tage det der starter kit der er. Anvend. Den er en lang. Okay, jeg laver lige et jernsværd. Anvend. Kiste. Holy shit, men det der, det vil jeg da gerne have. Jeg kan godt lide Ralle, jeg tager bare alt muligt, der er en kiste. Ralle, prøv at vente, jeg kommer lige hjem, jeg skal lige tømme. Jeg fik en hel masse ting med lige. Sådan der. Skråstreg. Jeg ved ikke, om det er meningen, at jeg kan tage af alle mulige kister og sådan noget. Nå, Ralle, vi har nogle ekstra sæt. Okay, skal jeg bare skrive skråstreg spawn? Ja, men Ralle, prøv lige vent, Ralle, prøv lige vent. Du kan, jeg tror, du kan tage et kit igen. Men Ralle, vent lige, jeg... det der med sæt. 2. Okay, Ralle. De her nye kister, Ralle, dem fylder jeg altså lige ting i nu. Du må gerne, hvis der er noget... Ralle, jeg tager cobblestone lige nu. Det skal jeg bruge. Jeg skal nemlig ud over og sælge det. Jeg tror også, Ralle, jeg prøver lige at tage jorden med. Okay. Du kan få, Ralle, jeg lægger halvdelen af mine fakler i kisten. Okay. Noget træ. Den stod ikke. Sådan der. Ralle, jeg laver altså lige 2 sværd til os. Okay, vent lige, jeg skal lige... Nej, det behøver du ikke. Jeg har allerede lavet et jernsværd til mig. Okay, så laver jeg til mig. Ralle, hvad laver du? Bygger huset. Okay. Jeg tager lige til spawn. Igen. Oh my god, så falder jeg. Hvordan kan jeg falde, hvis jeg holder shift nede? For helvede, mand. Nå. Ralle. Jeg går hele tiden forbi døren. Hvad sagde du? Jeg går hele tiden forbi døren. Nå, okay. Det var irriterende. Jeg synes heller ikke, det er en særlig flot dør, vi har. Jeg kan bare lave en normal dør. Jeg kan bare lave en helt normal klassisk dør. Nej, Ralle, kan du... Eller har du andet træ? Den er... Ja. Den er nu, man laver en dør. Det kan jeg altså huske. Jo, nu kan jeg huske det. Bum. Sådan der.
Viser hvordan det ser ud. No. Men sådan her. Okay, lad mig lige se. Det skal ikke hedde jernsvær. Det skal hedde... Og den er efter mig. Kætten. Sådan der. Holy shit. Ralle. Ralle, prøv at gætte, hvad det er, jeg har kaldt mit svær. Hvad? Prøv at gætte, hvad jeg har kaldt mit svær. Katten Magnus Kar. Bare sådan, og så kommer det der bare sådan ind. Jeg lige tage noget ud. Jeg har fundet ben. Har du? Jeg skal lidt. Ja. Sådan, Ralle. Ralle, så møder vi bare sådan nogle af de andre, der er herinde. Bare sådan, og så... Kom her. Ralle, jeg ved ikke helt. Er det dem der står mod ved... Er det dem, vi er imod? Det ved jeg ikke helt. Det ved jeg ikke. Okay, hvor er der noget? Okay. Kan jeg få en gryde? Kom, følg efter mig. Kom, så. Hvad kan vi få Find noget, vi kan tage. igen? Hvorfor? Kom nu. Hvad? Kom nu ned. Oh my god. Jeg sidder bare der og gider ikke at få lidt på. Nå. Nå. Ja, kom. Hvis I ikke gider at komme nu sidder, så kan I sidde der. Jeg tror, det jeg gør, det kaldes ikke at griefe. Det kaldes bare at tage andres ting. Altså, sådan set. Så det eneste, jeg gør, det... der er en kiste, hvor jeg kan tage... Altså, man kan jo åbne nærmest alle kister herinde. Lad mig lige se, jeg spurgte om noget. Okay, Ralle. Så. Du ved godt, Ralle. Du ved, Ralle. Den der står mod ved. Ja. Det er dem. Altså, hvis du ikke opfører dig ordentligt. Så kan de bande dig. 3 gange du gør noget, ellers så bander det dig. Det er sådan der. Okay. $140 for en intertest. Ja, Karia. Du skal bruge 2 for at det bliver nyttigt. Nej, Ralle, der er nemlig en masse over i spawn og sådan noget. Nå. Altså, kaninlæder. Hvad skal man bruge det til? Kaninskin. Hvad skal man bruge det til? Kaninskin. Ja. Det er 4 af dem, så kan du få et stykke læder. Nå. Hvordan laver man et
skjold. Et skjold, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er 3 i midten, og jeg er ude i siderne. Jeg aner det ikke, for at være ærlig. Opfører man sig egentlig ordentligt, hvis der man dræber de andre? Ja. Wow, Ralle. Man tjener faktisk godt på cobblestone. Et skjold, Ralle, det kan du købe for 800 til money. Hvor mange har jeg? Jeg har 780 mønter. Yakari. Hvorfor er... Nå, lidt meget. Diamond, det koster 640. Og man kan ikke sælge det. Altså, eller det sådan set, eller man kan få det, man kan, wow, hvis man bare går over på den anden side, så kan man få det for 160 kroner, wow. Okay. Okay, Ralle, man kan ikke sælge jord. Nå, okay, jeg kommer hjem. Overlev. 1, 2, 3. Sådan der. Okay, okay. Var du ikke så god til at beatbox, som du ser ud til at være? Det ved jeg godt. Sådan er jeg jo. Sådan er du jo. Ja, det ved vi alle sammen godt. Sådan er det. Edderkap. Edderkoppe. Ja, godt. Flæk den. Flæk. God idé. God idé. Kom så vågser. Flæk den. Flæk den. Kom så vågser. Ralle, har du bowser? Ja. Jeg har vågser. Okay. Jeg har 2 vågser. Jeg har 2 fulde. Okay. Ja, godt vågser. Flæk. Og ja, kom så. Vi fik også lige ham der. Det er den grimme dørsælger. Og så kan vi tage det. Ja, han var en grim dørsælger. Blokke og sådan. Nå, Ralle, jeg kan lave, jeg har glowstone dust. Jeg laver 2 glowstone. Skal jeg gøre det? Okay. Det gør jeg. Sådan der, 2. Hvor synes du, jeg skal sætte dem henne? I don't know. Jeg synes, der mangler lidt lys herude. Jeg kan bare gå sådan der for helvede. Jeg kan sgu da bare smadre væggen og sætte en der. Dun. Og så skal der også være en nede i vores pool, Ralle.
pool? Hvor? Vi kommer til at have pool her. Det her, Ralle. Her laver vi en pool. Ja, fedt. Ja, Ralle, jeg skal nok lave den. Okay. Jeg skal ud til at lave en pool. Ralle, der ligger læderarmer i kisten, hvis der. Okay. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Jeg går lige ud og tjekker farmen. Vent lige, Ralle. Okay. Okay, Ralle. Nå, Ralle. De er også venner med mig nu. Rip, mand. Holy, mand. Holy. Katten. Katten. Katten slog dem. Sådan der. Ralle, prøv lige at se det. Prøv lige at se det. Prøv lige at se det. Du kan I gå over til spawn, så er der sådan en anbed og sådan noget. Prøv at se den. Hvad? Hvordan henne? Nå, sådan der. Ja, okay. Nej, Ralle, det er jo... Ralle! Giv mig den! Det der. Du kan bare gå ned og enchant, Ralle. Det koster 1 level. Okay, så er jeg færdig. Du har meget gerne slået op for spat. Og det tror jeg også. Okay. Ralle. Ja? Jeg går... Så vi skal til at slutte episoden af. Nej, den har kun været 2 år. Ja, okay. Vi ses. Vi ses. Alle sammen. Ses. Hej, alle sammen igen. Jeg glemte at sige, at der er et link nede i beskrivelsen til en afstemning, hvor I gerne må gå ind og stemme på. Og den afstemning er med, hvad det er, at vi skal nemlig have 3 serier. Og det kan blive den der, jeg snakker om, den der survival en, ligesom Robin Samse og sådan noget. Det kan også blive sådan noget som creative, sådan noget i den stil. Vi finder på noget. Ja. Ja, link i beskrivelsen. Link i beskrivelsen.